Hvordan forsøgte de forskellige regeringer i 1970'erne at imødegå de økonomiske udfordringer i forbindelse med oliekrisen? Den økonomiske krise slog igennem samtidig med, at det politiske system var rystet i 1973. Antallet af partier i Folketinget blev fordoblet fra 5 til 10. Resultatet var, at der skulle adskillige partier til at danne flertal i Folketinget. Igennem 1970'erne og 1980'erne var der næsten valg hver andet år, og mandatfordelingen skiftede hele tiden. I januar 1975 var der valg, hvor Socialdemokratiet vandt under ledelse af Anker Jørgensen og beholdte magten indtil 1982. Magten var dog en kort overgang delt med Venstre, men ellers sad de alene på tronen. Dog på grund af den store skiftning af mandatfordelingerne resulterede de i, at store partier som det konservative Folkeparti svingede mellem 10 og 42 mandater. Venstre skiftede mellem 19 og 42 mandater, mens andre partier oplevede endnu større elevatorture. Denne udskiftning af mandat var også med til at gøre politikken ustabil. Det var ikke kun det økonomiske, der haltede. Selve strategien i politikken var svært at finde. Mens den i 1960'erne gik ud på at fordele den voksende velstand, nu var beskæftigelsen i bund, og den eneste løsning til at få produktionen igen var skattelettelser. Skattelettelserne var med til at sætte gang i produktionen og mindske arbejdsløsheden. Men det skabte også betalingsunderskud, og man blev nødt til at forhøje skatte- og afgifterne igen. Politikerne havde et valg mellem at vedligeholde betalingsbalancen eller beskæftigelsen. Anker Jørgensen og hans parti prøvede på en gang at bevare velfærdsstaten, løse de økonomiske problemer, dæmpe arbejdsløsheden, forbedre vilkårene for arbejdsløse og at sænke betalingsbalanceunderskuddet. Den danske krone var styret af D-marken. Eftersom D-marken steg i valuta, så steg den danske krone også. Det gjorde Danmark til et dyrere land at importere fra, men eftersom prisen på de forskellige ting var faldet i takt med lønnen, gik det op. Efter den anden olieprischok i 1970, som næsten fordoblede betalingsbalanceunderskuddet, var man nødt til at nedskrive kronens værdi i forhold til D-marken. Anker Jørgensens regering anvendte derfor devaluering af den danske krone som middel til at skabe konkurrence. Danske varer blev dermed billigere i udlandet, og udlandske varer dyrere i Danmark. Problemet ved devaluering er, at importvarens prisstigning kan forøge inflation og forringe konkurrenceevnen på længere sigt. Anker Jørgensens regering kunne midle de økonomiske problemer, men ikke løse dem. Det gav dem alligevel en stemmestøtte på 24%, som gik til 38%. Ved den anden olieprischok steg arbejdsløsheden så voldsomt, så han til valget i 1981 led en nederlag og måtte senere lade regeringen gå af i 1982.